Nicolaj, du har forlænget din aftale med FC København, så nu løber frem til sommeren 2017. Hvorfor har du valgt at gøre det? Hvorfor jeg valgte at gøre det? Fordi jeg er super glad for at være her, selvfølgelig først og fremmest. Men også fordi jeg ser et kæmpe potentiale i den her klub. Og for mig så er det bare det rigtige at gøre lige nu. Jeg elsker at være her, og jeg kan stadig udvikle mig utrolig meget herinde. Og jeg er utrolig lykkelig for at være i København, og jeg er tæt på min familie. Og så det hele det flasker så bare, synes jeg, når jeg er herhjemme. Så men selvfølgelig først og fremmest skal jeg have en sæson uden skader, og det tror jeg Ståle og så videre også vil synes vil være en god idé, så det er derfor jeg forlænger. Der er blevet skruet op for ambitionerne herinde og så videre. Hvad betyder det for dig at være en del af det projekt, som du selv nævner her? Jo, men det er jo kæmpe stort at være en af de unge, der kommer med frem i det, og selvfølgelig så ser jeg mig selv som etableret spiller nu. Jeg har spillet rigtig mange kampe for klubben og har også scoret en del mål og så videre, og har også fået en højere status end da jeg kom i klubben selvfølgelig. Og med den her forlængelse så skal jeg ligesom også tage endnu et skridt op af den stige, hvis man kan sige sådan, og det glæder jeg mig utrolig meget til. Hvad skal du selv bygge på i den kommende periode? Jo, men det meste. Mit spil skal være stabilt. Jeg skal spille rigtig mange kampe uden at få skader. Og ja, så skal jeg bare lære. Jeg har en fantastisk mulighed herinde. Vores trænerstab og fysiske stab og alle vil gøre alt for en, og den skal jeg selvfølgelig udnytte først og fremmest. Og ja, så må vi se, hvad det kan blive til. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan udvikle mig rigtig meget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.